I den her video der vil jeg vise, hvordan jeg monterer lommen på min November jacket fra Petit Knit. Hvis du strikker November Vest, så er det helt samme måde, vi gør det på. Men først så skal jeg altså beslutte, hvor jeg gerne vil have placeret min lomme henne. Og jeg vil gerne have sat min lomme sådan, at den første retmaskerække her, min patentrække her på lommen, den sidder over den tredje række fra kanten af. Så du må altså lige prøve dig frem og se, hvor du allerhelst vil have din lomme placeret henne. Og når jeg så går i gang med at sy, så starter jeg her, og syr langs kanten her, og syr op i kanten her, og op i kanten her bagefter. Og når vi skal sy hernede langs vores dobbeltstrik her, skal jeg lige have til at stille skarpt, sådan der, så er det altså rigtig vigtigt, at vi bliver i den samme række, ellers så bliver lommen syet skævt på. Så hvis vi lige vil hjælpe os selv, så kan vi altså lige starte med at sætte sådan en farve af noget kontrastgarn igennem. Så jeg har bare lige fundet sådan en rest her. Og for at gøre livet lidt nemmere for mig selv, så synes jeg altså, det er nemmest at kigge på det i strikkeretningen, den retning vi har strikket i. Så jeg finder lige den tredje række her, og så finder jeg den række, jeg gerne vil sy i. Og jeg vil gerne helt ned til kanten, så jeg vil gerne sy i denne her ret. Finder jeg vrangmasken ved siden af. Den er der. Og retmasken, vrangmasken, retmasken og vrang ved siden af her. Og på den måde, så kan jeg altså lige dobbelttjekke, at jeg er i den samme række hele vejen hen, inden jeg går i gang med at sy. Nu har jeg altså denne her tråd liggende her, som jeg kan orientere mig efter, når jeg skal sy lommen i her. Og når jeg syr lommen i, så gør jeg det med det samme garn, som jeg har syet jakken i. Og der syr jeg op igennem en maske her på jakken, rundt om en maske på lommen. Så jeg starter altså med at gå op i min retmaske her, i den maske, hvor mit lille garn sidder i, går ind midt i masken. Og så trækker jeg garnet til, sådan så at jeg efterlader en ende, der er lang nok til, at jeg kan sy op her til sidst, så jeg ikke behøver at sætte nyt garn til. Så tager jeg fat i lommen her, og der går jeg altså rundt om en hel maske. Så der går jeg rundt sådan her. Og så går jeg ned i den retmaske, jeg kom fra. Og så går jeg op i vrangmasken her ved siden af. Sådan der. Så kommer jeg op af en vrang her, det vil sige, at jeg går også rundt om en vrangmaske her på lommen. Så går jeg ned i den vrang, jeg kom fra, og op i retmasken her ved siden af. Og der kommer jeg op af en ret, så jeg går rundt om en ret her. Så går jeg ned i den ret, jeg kom fra, og op i vrangmasken her ved siden af. Rundt om en vrang på lommen, og ned i den vrang, jeg kom fra, og op i retmasken ved siden af. Og sådan fortsætter jeg altså bare hele vejen hen her. Nu er jeg færdig med at montere min lomme her i bunden. Jeg har lige trukket den der tråd kontrastgarn ud, og så skal jeg til at montere den her, hvor jeg syr op i en række vrang her. Og det jeg gør, det er, at jeg tager en af de her retmaskeknuder her på lommen, hvor jeg går ind, ligesom når jeg samler masker op, lige under knuden, og siger en af dem, og en vrang. Og der går jeg altså ind her under de her lykker her i midten af min vrang her. Så jeg starter lige med at føre mit garn op til retsiden igen. Der går jeg bare lige ind her imellem en ret og en vrang. Sådan der. Og så tager jeg altså en herover ved sådan en retmaskeknude, og så kører jeg den under en bue her i min vrang. Sådan der. Så tager jeg den næste retmaskeknude herover og under den næste bue her i rækken af vrangmasker. Og næste
retmaskeknude under en bue i mine vrangmasker herover. Næste retmaskeknude under næste bue her. Når jeg når op til mit dobbeltstrik her, så siger jeg altså bare en maske i mit dobbeltstrik per vrangmaskebue. Så der går jeg bare ind i kanten her af mit dobbeltstrik og ind i en vrangmaskebue herover. Og ind i kanten af min næste maske her og ind i næste vrangmaskebue. Sådan der. Så er hele siden her også monteret, og så går jeg bare i gang med at sy den sidste side herned fra også, og så er vi færdige med at sætte lommer på.